kick the swing there, though. Jochen, gør. Jeg har fået en, der er sygt meget minuspoint. Gør det? Ja. Bare kick ham, Nick. Kick ham, kick ham, kick ham. Det der, det er fucking langt. Fuck det der. Nick, du skal ikke have. Nick! Vent, det gør dig. En låge. Jeg har vent, Hvor skal den? Der kommer en fra T. Den der går rundt. Det må du fandme ikke gøre på mig, det der. Bumpen hernede B. Der kommer en fra T nu. Er han tjekker? Død, mand! Var det Ace? FUCK! Det her, der gør, at jeg bliver ved med at spille det, fordi når du så endelig kommer forbi det stykke, det bliver 7 over 18 gange trækket, så det er bare sådan... Ja.